er med her i dag, fordi vi i til salmesangsprojektet, fordi vi synes, det er rigtig dejligt for børnene, og det er en rigtig god og stor oplevelse. Det er en god mulighed at have kristendomsundervisning på. Og vi har også samme klasse har været med på sporet af Jesus. Så der er sådan en vi følger tingene op, ikke? Og følger med efterhånden, som de bliver større. Det har været rigtig godt. I skal fylde hele det her store rum. Alle jer 500 børn fra 5. klasse. Salmesangsprojektet har løbet nu over 11 år, så det er rigtig mange børn, der har prøvet at komme her til Roskilde Domkirke og få den oplevelse af fællesskab og sangglæde, som vi gerne vil give dem. Projektet er støttet af menighedsrådene og provstiet og har rigtig god opbakning fra skolerne, og det er vi meget glade for. Det vi gerne vil give børnene, det er oplevelsen af at være rigtig mange børn på samme alder sammen i domkirken. Og så følelsen af at ture synge, den generthed eller blufærdighed, som mange mennesker har, også børn, over for at synge. Vi håber, at man ved denne her slags projekter kan være med til at give børnene en fornemmelse af, hvor dejligt det er at synge, og at de tør, fordi dem omkring dem også synger. Selve salmesangsprojektet er bygget op som en tretrinsraket. Først et undervisningshæfte, som lærerne kan plukke af, som de vil. Så et lokalt samarbejde med tilbud fra den skolens sognepræst, som tilbyder et arbejde midtvejs. Og så endelig finalen, som er salmesangsdagen i domkirken. Salmesangen har jo en meget stor betydning i vores kirke, for vores gudstjeneste og for den teologiske opfattelse af gudstjenesten. Men samtidig er salmerne jo også der, hvor mange mennesker i Danmark har deres tætteste kontakt til noget med kristendommen, kunne man sige. Mange mennesker knytter deres erindringer om store begivenheder i deres liv til salmerne. Så du sole sol fra Betlehem og de lyseblå stjernetæpper kan være en erindring hos folk, som måske ellers ikke kender meget til Bibelen. Så det er de ting, vi også bygger videre på og gerne vil fremme med vores salmesangsprojekt. Jeg synes, det har været sjovt og lærerigt. Jeg synes, det er en ret stor kirke og også sjovt. Det var lidt mærkeligt at se så mange 5. klasser komme i en stor kirke. Normalt plejer man ikke at se så mange. Det er også lidt sjovt at møde nogle af dem, man kender fra fritidsaktiviteter, som fodbold og alt sådan noget.